Efter 3 år på tegnebrættet bliver der endelig taget det første spadestik til et sundhedshus i Christiansfeld. Der har tidligere ligget en tankstation og værksted, som har givet en del forurening ned i 6 meter dybde, der først lige skulle renses. Velkommen til det her første spadestik på et længe ventet sundheds- og lægehus her i Christiansfeld. Det er godt nok et par dage siden, vi begyndte på at drøfte det, om det ikke kunne være en løsning. Det er et par dage siden, at der var en minister, der hed Ellen Trane Nørby, som bevilgede en netsum penge, eller det gjorde Folketinget, men med ind i spidsen, en netsum penge til det her projekt. Det var Koldings borgmester, der holdt en tale for de fremmødte, der især bestod af byrådets medlemmer. Det var også dem, som hjalp med at tage det første spadestik. Ham, der er heldigvis gravet for her. Men lidt. Så er vi klar til at tage med? Kan vi se, hvor mange der kan på ved her på en gang? Lidt op i luften, så man kan se. Jorden skal op i luften. Nej, nu kan jeg godt blive nervøs. Jørgen Pedersen, hvad bliver det for et sundhedshus, som borgerne her i byen får? Ja, men det bliver jo et fantastisk løft af en bymætte for det første, for det bliver en spændende bygning liggende, hvor der var noget, der var knap så spændende tidligere. Det er den ene del, men det bliver også et sundhedshus, hvor rammerne i det er, at der er nogle læger, der forhåbentlig også kommer noget fysioterapi, noget andet, hvor man ligesom siger, at det passer ind i det sundhedsfaglige miljø. Det er det, der er hele ideen. Hvad kommer det til at betyde for borgerne? Jamen, det kommer jo til at betyde, at vi gerne skulle sikre, at det også er attraktivt at være læge i fremtiden i Christiansfeld, fordi det var jo det hele startede på, at fremtiden ikke så lys ud, når man skal rekruttere yngre læger til. Og det er netop det, at der er et fællesskab, skulle gøre, at den opgave bliver nemmere. Så er simpelthen, at vi sikrer, at man også i fremtiden kan komme til læge, når man bor i Christiansfeld. Og der er jo netop nogle læger, der flytter ind i huset lige så snart det er opført, men hvem kan man ellers finde derinde? Jamen, det er jo det, de skal til at arbejde videre med nu, imens det bliver bygget. Det er, hvad rammerne præcis skal fyldes ud med. Så det venter jeg lige så spændt på. Men en af tingene, der kommer, det er jo blandt andet, at kommunen også kommer til, når vi skal have vores mobile sårklinik ud og så videre. Så er det her, vi også vil møde borgerne. Nu ligger det jo en gammel by, en UNESCO-by endda. Stiller det ikke nogen krav til, hvordan det bliver opført? Og det er netop det, det gør, og der er der nogen, der siger, jamen det er jo ikke de samme type vinduer, som der er i UNESCO-byen. Nej, fordi selvfølgelig kopierer vi ikke UNESCO-byen, men det skal bygges i en kvalitet, bygges ud til gaden for eksempel. Der er alle mulige bestemte krav, som vi selvfølgelig er afklaret, for at vi ikke går på kompromis med UNESCO-byen. Og så ligger den jo lige på kanten af UNESCO-byen, så den skal også minde om, at Christiansfeld er også andet end UNESCO. Det er borgere, der bor og lever her. Første spadestik blev altså taget her i dag i Kongensgade i Christiansfeld til det nye sundhedshus, der forventes at blive færdig til næste sommer.